Radio Go FM Live. Live. Tak til alle, som var med til at gøre aftenen uforglemmelig i friheden. Hey! Så Basim! Så er det Basim. Basim lige går ned. Det gik sgu skubbedu-blabdu. Det gik sgu med det meget godt. Ej, det var fandme sjovt. Og det, ja, var det sjovt? De tog ekstremt godt imod mig. Rent faktisk, så er der jo flere mennesker her, end der var i salen til Melodikområdet. Med crew. Med crew. Hvad siger du til det? Jeg siger til det, at solen skinner, og folk er glade og synger med, og der er bare en masse kærlighed i luften her i Aarhus her til aften. Jeg er så glad for, at jeg måtte komme. Hvis du skal, hvad er forskellen på at optræde for det her, og så i den der mærkelige hal, hvor Melodi Grand Prix, altså, som er jo mega fed? Forskellen er helt klart, at her skal jeg ikke glo i et kamera, i kamera 9, 8, 13, 14 og 44. Her kan du bare være fri. Her kan jeg bare være fri og kigge folk i øjnene og være nærværende og bare være til stede over for publikum, i stedet for at det skal handle om et kamera. Mm. Så på den måde synes jeg, at det er meget fedt at stå her i Tivoli Friheden og stå på den her scene, end at stå på en hjernedød kæmpe robot af en scene, ikke? Men altså, her har du jo også dine fans, der står herude foran backstage-området og giver den gas og alt det der. Hvordan har du det med det? Altså? Jeg har det fantastisk. Jeg synes, jeg elsker mine fans, og jeg elsker dem. Fans, det synes jeg er sådan et mærkeligt ord, men i hvert fald dem, der støtter mig og supporter mig og godt kan lide mig som person og min musik. Og så jeg er bare ekstremt glad og taknemmelig for, at de stadig er der efter så mange år. Kan man engang vel føle lidt som lidt et overfladisk forhold til andre mennesker, fordi at de ligesom kun kender dig via scenen? Det vil jeg ikke sige, fordi de kender også mig, fordi jeg er mig på en scene. Så den person, de møder, om de så står 10 meter fra mig eller 100 meter fra mig, så er det stadig mig, de møder. Så jeg føler det ikke sådan rigtig overfladisk. Jeg føler det som nogle gode venner og nogen, som støtter mig og er der for mig. Jeg ved godt, det er sindssygt klichéagtigt at sige, men det, sådan føler jeg det. Cliché love song. Og den har jeg hørt mange gange de sidste mange uger. Men ja, helt klart, det er en cliché love song, det hele. Fan, man. Hvornår var du med i X-Factor, Basim? Jeg har været 15 år gammel. Det har været i 2008. Havde du set i krystalkuglen dengang, hvor det ville ende henne? Altså Eurovision, altså, 17 milliarder seere. Det er jo helt vanvittigt. Og jeg har sgu ikke forestille mig noget som helst. Jeg har ikke, hvad drømte du om dengang? Og jeg har ikke drømt noget. Altså, jeg drømte om en kebab og en Faxe Kondi. Altså, jeg havde ikke nogen fornemmelse om, hvad der ville ske. Men nu står jeg her og har oplevet en masse fantastiske ting. Jeg er en etableret kunstner, blevet en god sanger og en god artist, og jeg er bare pisse taknemmelig. Det leder mig så til spørgsmålet, Basim. Hvad byder fremtiden på? Fremtiden byder forhåbentlig på en masse store hits i indland og udland, og sangskrivningen kører stadig. Og vi glæder os til at høre mere til dig, Basim, og tusind tak, fordi du gad at komme og spille for vores lytter, og der bliver givet hånd nu. Det kan lytterne ikke se, men Basim, det er også lige vildt, om de kan se det. Ja, det betyder det så. Men vi kan høre det. Tusind tak, Basim. Det kommer til at lyde helt forkert, det der klap. Se alle de fede billeder fra Radio Go FM Live på Facebook. Radio Go FM Live.